Jeg sover. Så er vi på vej. Anton, jeg har lige derom. Kan vi virkelig have vores? Tør jeg ikke. Okay, Karla, skal vi den her vej, eller hvad? Okay. Anton, hvad? Så jeg kan hoppe her. Nej, du tager en anden vej. Ah, fuck, man. Okay. Lad os prøve den her vej. Så lad os gå. Vi skal sikkert den her vej. Kom så. Vi skulle lave en duet. Fuck, man. Det er umuligt. Åh, oh, for satan, ja. Jeg løb 11. Kom så. Det er sikkert. Hvis jeg havde gjort det, så havde jeg fået så meget. Lad os se, om vi kan komme igennem de her. Lad mig prøve. Okay, kom så. Ja. Og det kan vi så ikke. Det er bare min drone på dig. Okay, kom. Nå. Fuck, hvor nice. Okay, så prøver vi den her. Okay. Og jeg tog en taget. Hvem er den? Okay, vi prøver den her vej. Hvem er den? Hvem er den? Så er det så her den ender, eller hvad? Nej. Nå. Hvem er? Ah, fuck. Hey, der er også et kræster der. Det var her, vi startede. Ja, jeg tror, vi har klaret den. Det er den 12. oktober om morgenen. Og jeg har lyst til at gå mig en lille morgentur. Ja, det er meget dejligt. Ja, meget dejligt her. Det er en dreng, der bliver ved med klon på mig. Jeg ved ikke hvorfor. Holy shit, man. Skal jeg spå, at jeg ikke dør. Og 21.004, nice, man. Det er meget dejligt at være her. Så jeg gad egentlig godt, at vi også kunne blive her lidt længere og sådan noget, men vi skal også være hjem i morgen og sådan noget. Men ellers,
er det her bare starten af morgen, men jeg tænker. Jeg vil fandme lige med glor på mig. Starten af morgen. Men jeg tænker. Jeg finder faktisk i virkeligheden kun det i skandinavisk dyrhok. Tror jeg også en klip, men jeg kan lige finde ud af, hvordan jeg skal redigere det og sådan noget. Men jeg kan jo vise det lidt, så kom med. Imponerende. Vildt svin! Det sagde sådan en lyd der. Hold kæft, mand. Hold kæft. Hvor kunne man dog lige pludselig løbe, hva'? Vildsvejen! Vi skal skifte retningen. Du må løbe mig, eller hvad? Vi har i øvrigt børn her i parken. Vi har 2 hanner og 3 sæver. Og det er meget passende, for det er en ulleflok. For ude i naturen, der er det en ulleflok bestået af op til 2 individer og helt op til 12 individer. Hvis flokken bliver meget større end det, så vil den altså spilles op til mindre enheder. Og det er vel fordi, at ulve er utrolig sociale dyr. De laver alt sammen til en ulleflok. De spiser sammen, de jager sammen, de afmærker deres territorie sammen. Og så opdrager de også deres ulvevalde sammen. Det gør de alt sammen, fordi at ulveflokken faktisk er en stor familie. En ulveflok, den dannes som regel ved, at der er en omstrejfende han og en omstrejfende tæve, som mødes og danner et par. Det her par, det kaldes traditionelt set for alfaparet. Men nyere undersøgelser viser faktisk, at man nærmere bør tage det for forældreparet. Og det gør man fordi, de er forældre til alle andre ulveflokke, og de er de eneste, der får lov til at forvalte sammen. Vores ulveflok, den er lidt anderledes, og det er den fordi, at de faktisk er kulsøstre. De kommer oprindeligt fra Sverige, hvor de har været med i en ung. De kommer i den næste! Fuck, hvor er det sit dyn. Titanic synker! Nej, det er dig. Titanic synker! Nå, der var et lejeskib, nå. Fuck, hvor sindssygt. Hej. Okay.
her holder der nogle biler. Jeg ved ikke hvorfor. Og ja, så er det lidt her. Jeg bor nedad her i det sorte hus. Jeg ved ikke, om du kan se det. Nu kommer vi så ned til havnen der. Eller havnen. Her må der i hvert fald have lidt vand. Det er midt om morgenen. Det er faktisk lidt koldt godt. Jeg har en jakke på. Men ja, det er meget hyggeligt det her nede. Så, der holder en lille speedbåd eller sådan noget her. Ja. Meget hyggeligt. Ja. Men ja, jeg skal egentlig lidt længere. Jeg skal egentlig også lige sørge for, at jeg ikke kommer til at gå for langt. Ja, der er egentlig ikke lige så mange som mig, der egentlig er. Jeg er egentlig den eneste for lige her til morgen. Nogle gange, når man bare sådan går sådan her. Så ved jeg ikke hvorfor, men jeg kan nogle gange godt have for følelsen af, at det er sådan at se en person, der kører efter en. Så her. Jeg ved ikke hvad det er. Jeg har ikke været om det. Og her et sted, så er der svømmehal. Jeg gider dog bare ikke hurtigt hen. Prøv at se. Vandet her. Det går så igennem. Ja. Jeg tror ikke lige, at jeg skal ind i skoven. Men. Så ja. Så vi kommer lidt længere, vi var lige der lige før, så kommer vi her. Det er vel toft, jeg er i. Det er bare så flere mennesker, der er lidt vågne, så... Jeg skal egentlig passe lidt på, hvor det er... Det er ikke noget, der bliver sur. Der er sådan noget deroppe. Jeg skal kunne vejen tilbage, men... Måske kan jeg sikkert godt komme derop. Så måske kommer jeg derop. Så. Det er egentlig meget nok det her i Jylland. Det er sådan så meget. Jeg har egentlig også meget tænkt over noget, der egentlig har været lidt dumt af mig i noget, jeg egentlig gjorde i den log. Jeg ved ikke helt om... Sige, jeg har fundet med, det har jeg givet nok ikke, men... Jeg har jo ellers... Det er også meget special. Det er ikke det, jeg snart op. Det er... I den der... Ja, i den der video... Nå ja, den der vlog hjemtur der. Nå ja, den... På et tidspunkt lige starte den anden, så nævnte jeg... Så nævnte jeg det her. Det er en lidt hård dag. Ja, fordi jeg skal absolut også skal gå i klasse med sådan et røvhul. Altså. Ja, det var ikke... Altså, jeg syntes, at det fandme var dumt med mig. Og skulle nævne, ja, det kan godt være, jeg måske går i klasse med en, jeg ikke bryder mig om. Men hvorfor klippede jeg ikke det ud af den? Det... Ja, meget dumt af mig. Ja, jeg kan godt komme til at gøre dumme ting på internettet. Hvilket de fleste nok gør. Men ja, nu er vi så heroppe. Ja, det er som jeg hele tiden render rundt og siger det. Det er meget flot her. Og sådan noget. Det er ligesom lidt mere end det. Den her video går dog hen og
den her video bliver dog i fuld screen. Jeg har lagt meget mærke til, som jeg har prøvet at fortælle før, men hvor jeg åbenbart kommer til at tage det for lavt. Det er, nogle af mine videoer, de kommer i den der vinkel, og som alle andre, så brød jeg mig ikke om den der vinkel. Men det er fordi, min telefon er sådan, så jeg kan finde mig sådan. Jeg har også tænkt meget over, at jeg skulle have en telefon. Ikke kun på grund af det, men også på grund af noget andet. Men jeg tror ikke lige, det er noget, jeg skal fortælle ud til internet. Jeg kan egentlig ikke komme så langt. Det er sådan meget fedt, at man kan gå sådan nogle ture her og sådan noget. Jeg tror dog allerede, jeg skal ned her. Der var nogle mennesker, der lagde mærke til, at jeg ramte rundt med et kamera og sådan noget. Så. Det tror jeg, de bliver lidt sure over, men måske kan jeg vise lidt mere af byen. Prøv at holde vej hen. Jeg kan da godt prøve at gå. Nå lol, så kan man fandme komme over til den anden side der. Awesome, mand. Jeg tror godt, jeg gider bare ikke. Det ser meget smart ud og sådan noget. Men jeg må også hellere sige, at den hjemmet. Ja. Så jeg er fandme optaget i 4 minutter nu. Det var mig, der lærte at regere. Men jeg er ikke kommet i det der ude på smule i mængden. Jeg kan helst ikke fortælle, at jeg ikke engang kan lide den der jordskultur. Det var faktisk rigtig lidt, at jeg var ude på smule i mængden. Jeg var blevet meget god til smule i mængden. Indtil så begyndte jeg på at redigere det, som den her video også redigerede til. Den sjove præmien og sådan noget. Jeg blev selv ekspert i. Der er stadig noget med den der green screen der, som jeg faktisk har. Jeg har glemt at lave noget om. Ja. Tja. Jeg har egentlig ikke været så meget ude, så tror jeg. Redigeret på min kanal. Den her er 2015. Hvor år som mig. Så blev min dog mig selv.
Vi ses næste gang. Hej.